Du lytter til investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Stedet, hvor de private investorer uge efter uge bliver opdateret på investeringstendenser i øjenhøjde. Velkommen til investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Karakterbogen i afsnit 249, Helge, hvor vi også har en hel del med om dansk life science nedtur. Vi skal snakke noget om, hvorvidt Novo Nordisk og deres CagriSema-data, som kommer i december måned, bliver mindre spændende, end hvis det var kommet for nogle måneder siden, hvor aktiekursen var på et helt andet niveau. Og så slutter vi af med at komme lidt ind på Bavarian Nordic. Det er jo stadigvæk en aktie, der bevæger investorerne. De danske kvartalsregnskaber, synes jeg, har været på det jævne, Helge. Er du enig i det? Ja, det er jeg fuldstændig enig i. Jeg har også kigget lidt på, hvordan de har udviklet sig kursmæssigt hen over den her måned, hvor de kommer regnskaber. Det ser jo ikke voldsomt begejstrende ud for ret mange af selskaberne. Men der er nogen, der har gjort det lidt bedre. Altså, når man får 7, så er det faktisk det er jo rigtig godt på en normal skala, ikke? Så har man jo trods alt bestået, ikke? Og du har uddelt mange 7-taller den her gang. Jeg har nok været lidt flink med nogle af dem, men generelt set, så kan man ikke sådan helt komme ud af tredje kvartal, uden at være en lille smule skuffet, synes jeg. Vi lægger et link til min karakterbog i relation til dagens afsnit 249. Der kan du måske finde lidt inspiration til lige nøjagtigt det selskab, som du har investeret i. Jeg har i toppen, Helge, der har jeg Tryg, og jeg har AP Møller Mærsk. Jeg synes ikke, AP Møller Mærsk blev belønnet efter indsats i tredje kvartal. Nej, det gjorde de ikke. Jeg synes, at det kom så uventet, så den havde fortjent en stigning, ikke? Altså, det kom jo bag på rigtig mange, det her, at de lavede så et godt resultat. Men der skete jo noget med raterne der i det her kvartal 3, og så kan du huske, at jeg har snakket mange gange om det der julegaver, eller alt det, man skulle importere fra Asien. Der har virksomhederne rundt omkring i Europa og USA, de har været meget tidligere ude. Og Matas melder jo også ud om det samme i relation til deres indkøbsmønster, at man simpelthen har været hurtigere ude for at sikre sig, at man får sejlet varerne hjem til den rigtige pris. Men det har jo lagt noget opadgående pres på raterne, så jeg må nok sige, at det fortjent nok lidt mere, men det er jo ligesom fremtiden der. Hvis der er lidt uro på fremtidsfronten, ikke, så er det ikke godt, hvis man melder for forsigtigt ud, som de gjorde. Jeg giver et flot 7-tal den her gang til Danske Bank. Danske Bank havde i kvartalet, så vidt mine data egentlig tilsiger, den højeste egenkapitalforrentning i 10 år. Jeg giver et 7-tal til GN Store Nord, som på trods af, at de laver den frygtede nedjustering, så er der altså gode undertoner i deres hearing, som jeg synes fungerer godt. Jeg giver også 20-tal til NKT. Der var kun få klumper i strømmen, men prisfastsættelsen er jo sådan lidt til den høje side, og det samtidig med, at selskabet måske er en lille smule forsigtige at gøre, at investorerne sender aktien ned. Og så den her gang, Elia, så giver jeg 7 pil nedad, så har man hørt det med til Novo Nordisk. Ja, det kan jeg godt være en lille smule ked af. Jeg synes, 7-tal fortjener de. Der er nogle ting selvfølgelig, og i deres regnskaber efterfølgende var der den her polemik der med finansdirektøren, der måske kiggede for meget på matematikken og ikke på mulighederne. I 2025 tænker jeg. Ja, 2025, ikke? Så der var flere ting, som, altså det ville jeg nok give et minustal, hvis jeg egentlig skulle give noget. Men det her med, at Wegovy, jamen det overrasker. Det er ligesom det, jeg kigger på. Altså, har man kapacitet nok til at producere nok Wegovy? Og så kan man sige, jamen, hvis Ozempic falder tilsvarende, så er der måske mange, der tænker, jamen, så er det jo nok, fordi at man har prioriteret lidt forskelligt mellem de her produktionerne af de her ting her. Men jeg ved det, jeg synes, at det for mig ser det fornuftigt ud. Vi står et vadested og venter på at få at vide, kan man få kapaciteten tilstrækkeligt i vejret i 25, 26, 27, 28, 29 og videre frem, ikke? Og det handler jo meget om Catalent-købet blandt andet, ikke? Og så er det da rart at få nogle meldinger sådan løbende, at nu er man kommet så langt med den ene fabrik og den anden fabrik, men det får vi altså ikke.
Et af de selskaber, som den her gang gjorde det noget ringere, end de har gjort de seneste kvartaler, det var Ambu. Ambu leverede sådan en bred skuffelse. Det takserer jeg til 4 pil nedad. Hvis man kigger på Ambu, så kan jeg ikke helt huske, om det er de sidste 3 kvartaler, men jeg synes faktisk forud for her, i hvert fald de seneste 2 kvartaler, der plejer de jo at ligesom 10 dage inde i kvartalet, inde i det efterfølgende kvartal, jamen så har de haft for den gode vane, ligesom at opjustere forventningerne. Da de ikke opjusterede den her gang, så tænkte jeg, så svarede det nok nogenlunde til, at de lå på niveau med det, som de havde guidet, og på niveau med det, som analytikerne regnede med. Men jeg synes, der var det var lidt ring. Ja, altså nu med Ambu, jamen det, der igen, jeg synes, jamen det var lidt ringe, det de kom med, og så var det sådan flere steder på deres produktområde, det var lidt træt, men det der går ondt ved sådan et selskab som Ambu, når man kommer med sådan et resultat, det er, at det er priset så vanvittigt højt. Altså, det kan vi ikke komme udenom. Det er ligesom om det gamle der med, at det er et vækstselskab. Det har været flere år, jamen der har man forventet så meget af det. Så den handlede op i noget, som der bør den måske ikke være. Men i hvert fald ikke, hvis man skal komme igennem et kvartal, uden at få for mange skrammer kursmæssigt. Den har jo også reboundet sådan en smule, eller pænt, sådan lidt mere end jeg regner med efterfølgende, men der er nogen, der vil gerne betale prisen for det her Medico-selskab. Det må de så gerne gøre for min skyld. Produkterne fejler ikke noget, men kursen synes jeg lige højt spændt nok. Så vækstcasen er jo stadigvæk deres 2028-ambition og om den 20% EBIT-margin, og så er det jo, at de underliggende vækstdriver, de skal være intakt, og det endoskopi leverer måske lidt under det, som folk i det mindste drømmer om. Og det er ikke godt, når man har en situation, hvor der er en af de der vækstdriver, der skuffer, hvis vi husker lidt mere end 1 år tilbage, da tabletsalget var udviklet sig lidt svagt, for så vidt angår Alcabello, der kan vi huske, at der var investorerne, de synes ikke, at det var nogen god udvikling. Desværre har vi også den her gang Vestas nederst. Det er jo blevet en dårlig vane, så det handler jo ikke kun om den grønne omstilling, der går for langsomt i Europa. Det handler ikke kun om kineserne, der har penge med hjemmefra og statsstøtte. Det handler ikke kun om Donald Trump og hans holdning til vindenergi, specifikt omkring havvind, men det handler også om, at Vestas er simpelthen nødt til at være skarpere på det, de selv kan påvirke, nemlig garantihensættelsen, som ligger på et lidt for højt niveau, og så servicedivisionen, Helge. Servicedivisionen er jo rigtig, rigtig vigtig, det er jo, ja, der er jo, de er jo mange ansatte i den division på verdensplan, så det er jo mange knapper, der skal skrues på ude omkring i verden. Mødtrækker og bolde, der skal drejes på. Ja, men der er jo også noget med, der er lønninger for eksempel, ikke? Altså, når der er højt for inflation i verden, jamen, så stiger lønningerne trods alt også i mange lande, ikke? Så altså de har godt af, at jeg ved ikke, om de skal være mere lignende, eller hvad de skal prøve at tilpasse sig. Det er også rigtig, rigtig svært for dem at gøre det, fordi de har jo hele det der flow af politikere, der lover guld og grønne skove for Vestas. Ikke? Spørgsmålet er, om man måske ikke skulle lige skrue ambitionerne lidt ned, og så skrue virksomhedens omkostningsniveau ned. Og så, altså, om der er nogle ting, man kan gøre nu her, hvor kineserne også begynder at melde sig for alvor ind på markedet med billige vindmøller. Det bliver helt sikkert stof til masser af investeringseftertanker de kommende uger og måneder. Noget af det, som ikke har kunnet undgå at få investorernes opmærksomhed, det har jo været, at USA, Donald Trump, har udnævnt en ny sundhedssheriff. Jeg ved ikke, om hvor meget forstand RFK han har, Junior, han har på den amerikanske sundhedsindstilling, men han er jo erklæret vaccineskeptiker. Han er modstander af vægttabsmidler som Wegovy, og han er sådan lidt en modstander af medicinalindustrien. Og jeg har skrevet lidt omkring, hvad det er for nogle indtryk, de danske investorer i de danske life science-selskaber, også globale life science-selskaber, har fået, hvad for et indtryk de har fået, og hvad for et kursaftryk de har fået, og det lægger vi også i tilknytning til dagens afsnit. Og noget af det, som jeg tror, Helge, at vi lige så godt kan indstille os på, og noget af det, som ikke må gå op for de fleste på et for sent tidspunkt, det er, at Donald Trump, han har lært
2-0 er 1-0. Så 1-0, der udnævnte han nogle ministre, som han troede kunne passe ind i embedet, og også nogenlunde passede ind i hans egne planer. Men jeg tror ikke, han havde så mange planer. Men 2-0, der udnævner han kun loyalister. Og det vil sige, at vi kommer til at se meget mere 0-1-politik, og meget mindre af ministre, som trækker sig efter 2 dage, eller 2 uger, eller 2 måneder, fordi det gider han ikke at se på. Og det er jo noget af det, der gør, at de udmeldinger, vi får, og den fortolkning af udmeldingerne, bliver meget voldsommere. Altså den her sundhedsminister, som vi skal have nu her, det er en veltrænet mand på 70 år, som generelt lever rigtig sundt med faste og grøntsager og så videre, og være meget muskuløs og viser gerne sin overkrop frem og så videre. Ja, sådan er det bare. Men altså mange af de udtalelser, han er kommet med i tidens løb omkring vacciner, det her, det er jo, meget af det er jo helt ud i hampen. Jeg tror faktisk ikke, der er ret mange i markedet, der har tænkt sig, at Trump vil udnævne ham som sundhedsminister. Det tror jeg faktisk ikke. Han er jo også lige kommet ind i folden, ikke? Og det er en demokrat, og han er ikke, eller tidligere, ikke? Han er ikke så populær nogen steder. Der er mange steder, hvor han ikke er populær, ikke? Men så kom det alligevel, og det gav jo et chok. Det var en chok-effekt, det sendte igennem medicinalaktierne. Det var jo hele den europæiske medicinalindustri skred jo voldsomt i kælderen i sidste uge, ikke? Jeg tror, investorerne, de spørger sig selv om de demokratiske spilleregler, de stadigvæk gælder. Og jeg tænker, det er jo ikke sådan, hvis man kigger på det, Helge, så er det jo ikke sådan, at amerikanerne, de bliver mindre fede af, at der kommer en ny sundhedsminister, eller at man er skeptisk til Wegovy. Det er jo sådan, at hvis man ikke ændrer ved den udvikling, hvor vægten stadigvæk går opad, jamen så må man bare sige, at så får man altså en epidemisk krise, som man jo slet ikke har nogen idé om. Den har man jo allerede, Per. Ja. Altså hjertekarsygdom, diabetes, insulinresistens, og vi kan bare nævne det, altså det er jo forfærdelige ting, der sker over i USA på det her, ikke? Så på det der vægtområde, og det fortsætter jo bare op. Det er jo sådan noget, man siger stort set næsten op imod 100% vil være overvægtige her i 2030'erne frem efter, hvis man fortsætter den her måde at leve på. Og amerikanere er jo ikke sådan til at rykke væk fra McDonald's. Altså du kan jo godt se, det er jo virkelig noget, man ser mange billeder af Trump fra Company og Musk og det der, de sidder og spiser McDonald's, ikke, ved møderne, ikke? Så jeg vil sige, nej, altså jeg er ikke bange for vægtmedicinindustrien overhovedet i den her sammenhæng. Der vil jo være ramaskrig, hvis de lige pludselig ikke kunne få midlerne her. Det jeg så kunne tænke på, det er der jo nogen, der siger, jamen de vil sørge for, at medicinen bliver billigere, ikke? Ja, fint nok. Tillykke med at komme i gang med de føderale myndigheder omkring det her, for de her sundhedsforsikringsselskaberne. Distributionsstrukturen og alt det der, som vi har snakket om. Det er jo nemt, når man er politiker, så er det jo nemt bare ligesom at sige, find en syndebuk, og så selv have et godt bud på, hvordan det kan ændres. Men lige nøjagtigt her, der tror jeg simpelthen, at det bliver sværere, hvis ikke man vil lægge arm med hele strukturen, man har i USA. Og det er også en udfordring. Og mødese alle de sagsanlæg, der vil komme på bekostning af, at man vil indføre noget lovgivning, som reducerer nogle af de her mellemleds muligheder for at agere i markedet. Det tror jeg, det er en svær en, og vi har jo hørt på det i mange år, men der er ikke nogen præsident, der har været i stand til at ændre synderligt meget på det her. Jeg tror, en af de der ting, der også gør en kursforskel, jamen det er jo, at investorerne, hvis vi kigger 2, 3, 4, 5 måneder tilbage, så sad de måske og ventede på et eller andet risikoscenarie, der hed Bernie Sanders. Og Bernie Sanders' idé har jo ikke været de her ting, der bliver fremlagt nu, men det har udelukkende været et spørgsmål om pris. Og på den måde, så kan man sige, så havde man nok ikke forberedt sig på, eller var ikke indstillet sig på, at medicinalindustrien skulle få sådan en skeptiker, som ville lægge arm med hele industrien. Og jeg tror også noget af den her kursreaktion, Helge, enig eller uenig, den sker, fordi det kommer fra en uventet kant, og så kommer den med meget den her 0-1-retorik, som vi jo ikke er vant til i Europa. Det er jo USA-retorik, men vi er ikke vant til den i Europa. Ja, du har fuldstændig ret, og jeg har da set rundt omkring på forskellige medier, at topbosserne i medicinalbranchen i hele Europa, de har ringet rundt til hinanden og siger, hvordan deler vi med det her? Men det, der sker, altså investorreaktionen er jo, som det altid er, der er en kæmpe, efter min mening, kæmpe overreaktion
reaktion på de her ting. For det første skal han lige vælges, og der kan jo godt være, at han har skaffet så mange uvenner, så det kommer han ikke igennem i senatet. Altså, den mulighed foreligger der for flere af de her ministre. Det er den ene ting. Den anden ting er, at hvis han først vil gå op mod det her system, jamen så tror jeg, at medicinalfirmaerne vil være rigtig glade for, hvis det kunne lykkes at få skåret noget af det her mellemlag ned. Så de i realiteten, mange af dem er jo meget hårdt presset på priserne, fordi man skal aflevere noget indtjening på midlet til andre, som overhovedet ikke aldrig nogensinde har produceret eller taget risiko for at få så et produkt på markedet. Jeg tror, at amerikanerne vil ikke finde sig i, at der kommer ind og siger, nu må forbyde det medicin. I mellemtiden har investorerne glemt, at USA er jo verdens største medicinalmarked. Dollaren er steget med 3-4%, og man har nok et eller andet sted taget udgangspunkt, ikke i et worst case, men i hvert fald udgangspunkt i, at der er en hel del af produkterne, som enten ikke får markedsadgang, eller er tvunget til at købe sig markedsadgang ved at producere noget mere i USA. Jeg tror, at sandheden ligger vel, ligesom den plejer, lidt midt imellem den retorik og de mulige kunst. Ja, fuldstændigt. Altså, det er jo så en stor industri, og det bliver ikke nemt at rykke rundt med. Og nu har jo med rette og været omtanke jo startet med at bygge fabrikker i USA. Fast forward til Novo Nordisk, fordi noget af det, som jeg tænker, at investorerne de spørger sig selv om, efter at aktiekursen kortvarigt var 30% nede i forhold til årets højeste, det er jo, Helge, at alle som følger Novo Nordisk, eller følger Wegovy, eller følger udviklingen inden for fedme, sidder og kigger på de data, som Novo Nordisk efter planen, så vidt jeg kunne læse mig frem til, det forventer at offentliggøre i december måned omkring CagriSema. Det er vel stadigvæk sådan, at den forventning, man har, det er, at langtidseffekten, det er, at vægttab, der drømmer man om mere end 25%. Man håber på en tolerant bivirkningsprofil, og så sidder man og kigger på optimering af doser og alle mulige andre ting. Så det, jeg vil spørge dig om, det er det sådan, efter det her med RFK Jr. og ny amerikansk sundhedsminister og Trump og den her nedtur, er det så sådan, at investorerne er blevet mere lorne ved CagriSema-data? Vil vi kunne forvente, at kursbevægelsen er af en helt anden kaliber, også selvom vægttabsdataene er 25% eller plus? Du ved jo godt, Per, hvis der er medvind på cykelstien for en aktiekurs, så selv de mindste nyheder, det mindste positive pip, det giver ikke sådan et godt, lille ryk op, enten på dagen eller også i de efterfølgende dage. Men hvis en aktie har vist dig sådan en nedtrængt igennem en stykke tid, og måske har nået en eller anden bund, jamen så kan der måske godt være et eller andet, der får den til at vinde. Men jeg tror faktisk, i det her tilfælde, hvis vi bliver ved med at have den her uro omkring, hvad der skal ske i USA, så tror jeg faktisk, at man vil modtage et godt resultat for CagriSema. Ja, det er svært at sige. Ja, der vil man modtage ikke så begejstret, som hvis aktien var en god, stærk optrend, som den var i foråret. Så det er jo også billedet på, ikke kun for Novo Nordisk, men også for en del andre af de selskaber, som arbejder inden for fedme, at det er blevet mere tight på markedspladsen. Forventningerne er blevet skruet lidt ned, og villigheden til at betale for en given vækst, altså kombinationen af lidt lavere vækst og lidt lavere villighed til at betale for noget, jamen det kan jo godt give en lidt større kursreaktion, og det er jo sådan set egentlig bare det, vi har set, er det ikke det? Jo, det har vi. Jeg vil sige, det der med tight, altså vi har Eli Lilly, og så har vi Novo Nordisk lige nu. De ligger og slås om det her marked, og har sat sig begge to rigtig sådan forholdsvis godt fast, og de arbejder så for at udbygge kapaciteten. Så er der for eksempel AstraZeneca og andre, som også skal have tæt på markedet og alt det der. Men de er jo ikke i nærheden af hverken Eli Lilly eller Novo Nordisk, så der er et stykke tid. Men der er rigtig mange, der begynder at skrive, ja, men der kommer mange konkurrenter og sådan noget. Jamen prøv nu lige at se. Du siger det på baggrund i fase 1-studiet, at nu kommer der en ny konkurrent. Nej, det gør der jo ikke, fordi vi ved jo, hvordan det går. For første kan man risikere at falde på dårlige data, men i virkeligheden vil det sige, at vi snakker om, at jamen, du kan måske komme på markedet i 2029.
Så jeg synes ikke, det er bare ligesom det her kapløb med Eli Lilly og Novo Nordisk lige nu, synes jeg. Man kan vel egentlig bare sådan en opsummering og så sige, fedme som tema er bare blevet mindre brandvarmt, end det har været, fordi der er jo desværre ikke sådan udsigt til, at mennesker bliver tyndere. Der er ikke udsigt til, at man ikke har behov for at få en idé om, at vægttab kan være godt, og det kan have nogle positive sideeffekter. Det er jo ikke ændret overhovedet. Nej, altså, og man finder jo flere positive sideeffekter, jo, som altså inden for hjertekar og demens og så videre, ved at bruge de her midler, og alt det vil kun blive stærkere. Så det, vi ser inden for fedme, det er en langsigtet vækstcase. Altså, sådan er det. Det kan vi ikke komme udenom. Men der kan godt komme nogle ordentlige nedture undervejs, og det er jo, når markedet er, som det er med alt, hvad der sker ude i den store verden, og når tingene er kommet højt op. Altså, da den runde 1000, så tænker jeg, det kan ikke blive ved med at gå godt, det her. Og jamen, så flytter de store penge så en periode, og så finder de tilbage igen. Og så kan man jo sige, at hvis vi kigger nogle år ud i tiden, så kan det jo godt være det her duopol mellem Eli Lilly og Novo Nordisk. Det kan jo godt være blevet til et oligopol, og så kan det være blevet til fuldkommen konkurrence, hvor Pfizer måske vil være med, AstraZeneca vil være med, Amgen og alle de der. Og jo flere der vil være med, jo flere er der jo egentlig, der bearbejder markedspotentialet, og så kommer man formentlig til at høre meget mere om det, end hvis det bare er sådan, der er nogle få meget store og en lille undergruppe af nogle store eller nogle mindre spillere inden for det her område. Ja, det er det, og så går du op til din læge og siger, at du er overvægtig og så videre med, og så har jeg en tendens til det, min fedtlever, det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved, selvom jeg tager 10 kilo. Så skal du lige have det her slankemiddel, fordi det er godt til din fedtlever. Eller jeg har en hjertekar-problematik, når der er gode resultater inden for hjertekar på det her stof, og så videre, så videre. Så det er jo mange indikationer, man kan attakke inden for det her fedme. Et andet selskab, Helge, som altid er god for en overskrift, og som helt sikkert deler vandene, det er Bavarian Nordic. Bavarian Nordic kom med regnskab i den her uge. Aktien eksploderede nedad, faldt 15-17%, og ja... Og det var så samtidig med... Det var samtidig med den her sundhedsting fra USA og alle de her ting. Men stadigvæk så var der helt sikkert en snert af kursreaktion fra deres regnskaber. Jeg satte overskriften på, der hedder, at en aktiedrømme, den er kollapset, og det er der er måske god grund til lige at uddybe det. Så jeg tror faktisk, at aktien der ramte et lokalt minimum, for jeg synes, reaktionen var voldsom. Men når jeg siger, at aktiedrømmen er kollapset, så er det jo fordi, at i 2022, der nåede aktien 400 lige kortvarigt på grund af abekopper og mpox. Så kom den altså ned igen. Så skete der her nu, der nåede vi kortvarigt 300, og så er vi altså kommet ned igen, og 170, det er tæt på halvdelen af toppen. Så når jeg siger, at aktiedrømmen er kollapset, men samtidig også siger, jeg tror faktisk ikke, jeg tror, at en hel del af udfordringen er indiskonteret i aktiekursen, jamen så er det jo, fordi det bør være gået op for folk, at det er en modsætning, hvis man skal sælge rigtig mange vacciner til en rigtig høj pris. Ja, det er altså, når man sælger et stort antal, så skal man give nogle rabatter. Sådan er det bare uden. Det har vi jo snakket om, men det virker ikke som om, at investorerne har købt ind på det. Nej, og når man ser på, hvordan det har været med covid og alt muligt andet, jamen så er prisen jo altså på mange vacciner, der bruges i et stort antal, jamen den er meget lavere. Også især hvis man skal have et beredskab, jamen så er kunderne, altså de vil ikke betale den høje pris for tingene. Men ting med det her, vi ser den her reaktion på et enkelt kvartal, det har vi jo set masser af gange før i Bavarian Nordic. Jamen de har ikke fået en ordre, som de måske skulle i det her kvartal. De guider godt nok med, at de regner med hele året, det bliver sådan og sådan, og det har man sagt allerede, da man startede på året. Jamen, det er jo fint. Men i det øjeblik, at kvartalsregnskabet ligger, så tager fanden ved mange private investorer, så dumper de aktien og er skræk for, jamen det er jo ikke gået godt, man har ikke haft sådan og sådan. Jamen det er jo sådan, hverdagen er ude hos Bavarian Nordic. Ja, man kan nok ikke nå det i det kvartal, så kommer det i næste kvartal. Og det er jo ikke sådan, at de sådan generelt nogensinde svigter
på årsbasis i forhold til, hvad de guider. Men på kvartalsvis er det meget bumlet, og der kommer rigtig dårlige kvartaler ind imellem i så et selskab, som arbejder med sådan store ordrer, der skal komme ind. Jeg tror også, at for så vidt 2024, der tror jeg også, der er en betydelig grad af periodisering, og når Bavarian Nordic jo på trods af, at de i tredje kvartal leverer det EBITDA på det halve af det forventede og fastholder helårsforventningerne, så svarer det til, at de i årets sidste fjerde kvartal, der skal de levere det samme i EBITDA og en lille smule mere, som de har leveret de 3 foregående kvartaler til sammen. Det tror jeg faktisk godt, de kan. Så det er ikke derfor, jeg siger, at man skal jo hele tiden gøre, at man skal forstå, at man ikke gør regning uden vært. Og jeg synes jo stadigvæk, at man skal huske på, at det er altså en modsætning, hvis man skal have rigtig mange ordre, som man kan levere på et eller andet tidspunkt i fremtiden, og så forventer at have en høj pris. Jeg tror, der er rigtig mange, der har taget udgangspunkt i de 2 tal, 10 millioner og så $100 per vaccine, og det er altså, jeg er nødt til at sige det er altså en modsætning, det er altså en fatamorgana. Og jeg får jo også en hel del kommentarer, og tak for dem. Og det er altså bare sådan, at jeg forsøger at holde fokus på bolden, og det tror jeg faktisk også, at investorerne, de gør en god idé i at gøre. Og det er som altid ikke en anbefaling om at købe eller sælge aktien, for jeg kender jo ikke din investeringshorisont og risikoprofil, men jeg forsøger at fortælle lidt om, hvordan jeg ser verden. Og så måske lige en enkelt kommentar til, jeg så, der var en avisartikel, Helge, i den her uge om Bavarian Nordic, hvor Paul Chaplin snakker om, at ret stort potentiale i USA, jeg tror, han nævner noget med 300 millioner vacciner. Eller det er også voldsomt tal. Så der skal man altså, inden man nu får julelys i øjnene, og det allerede er blevet den 24. i 12., der skal man huske på, at når man laver, hvis man skulle komme i nærheden af sådan en, så kan du godt se, hvis investorerne sidder og kigger på, at de har en makskapacitet på en 10-12 millioner, og de skal levere 300 millioner, så er det altså ikke sådan, at der er bestilt til de næste 20 år, og man får en høj pris for det, fordi sådan en ordre vil jo også blive til en meget lav pris. Ja, det er fuldstændig klart. Altså man skal tænke på, de der folk, der sidder ude som indkøber i alle systemerne, jamen de kommer jo fra branchen. Altså de har jo måske været ansat i vaccineselskaber og sådan noget før, ikke? Så de er jo skrappe, altså de er dødsstrappe, og der er jo også en konkurrence indbyrdes mellem virksomheder. Nu har det lidt specielt omkring Mpox, ikke? Men der er jo en hård konkurrence på det her marked. Bavarian Nordic er ikke alene, men der er ingen tvivl om, at de inden for Mpox, der har de jo noget af det, som de har dokumenteret, der virker super godt, og at bivirkningsprofilen er meget fin. Det ser fint ud, ja. Og det skal man jo ikke ignorere, så der er masser af muligheder, men også en lille smule forhindringer for, at aktiekursen tager den helt store tur opad. God idé at følge med. Vi følger i hvert fald med. Det var slut på 249. I næste uge, der når vi det 250.000, og da skal vi da fejre det en lille smule. Se meget mere om det i næste uges afsnit 250 af Investeringspodcasten med Hans og Larsen. Og tak fordi, at I stadigvæk holder ved og synes, det er interessant og bliver investeringsopdateret på det, som optager de private investorer mest på lige under kanten af 30 minutter.